Ja, vi er bare utrolig glade for 1-0 sejr her over i Hobro. Nej, i Horsens. Det er sindssygt svært at komme her og spille mod et dygtigt hold med stærkt, duelstærke spillere, fysisk stærke, godt organisation. Og det er taktisk, det er ikke så svært at læse, men det er svært at spille mod. Så vi kom ind i dag med et plan til at få 3 point. Det var ikke smooth fodbold, men jeg er ligeglad med det. Fordi i dag handler det kun om at hente de 3 point og arbejde stenhårdt, følge taktikken og hjælpe hinanden med at løse de her svære situationer, som kommer. Og så var det også vigtigt, at Ibsen blev klar til at tage de her 2 redninger, som kom i kampen, og det gav dem fantastisk start. Ja, der var mange individuelle, rigtig gode præstationer, også rigtig godt indhop af Magnus Kaastrup. Hvor meget betød det for præstationen? Det betød rigtig, rigtig meget, fordi at vi satte op holdet, så var der svært beslutning at tage Magnus Kaastrup ud. Han har spillet faktisk rigtig godt i fleste af kampene. Han startede inden altid i den her sæson, så at få ham at komme ud af holdet, det skulle han få stor rollen, som Peter fik i dag. Han er et løbesvin for Færøerne. Han skulle bare løbe bagved forsvarsspillerne hos Horsens og skabe lidt plads til Gudkær og midtbindspillerne. Og det gør han fantastisk. Han løber bare konstant i de her 65 minutter, som Peter spiller. Og så skulle Kaas komme ind med hans friske ben og X-faktor, som han har. Og så er det selvfølgelig perfekt, at han kommer til med at score det her mål, som afgør kampen. Det er stærkt mentalt af Kaas at være klar til kampen, og han har også været rigtig stærk i dag, hele dagen og også i går, i forhold til at give energi og acceptere den rolle, som han fik. Og det er jeg rigtig glad for. Den her sejr oven på den præstation mod Hobro og det ene point der, hvor meget betød det for holdet, ikke mindst mentalt, at komme tilbage på sejrsporet? Faktisk så føler vi os okay mentalt efter Hobro-kampen. Vi er selvfølgelig, hvor vi var mest ked over, og tilskuerne fik ikke den sejr, men Hobro bare, de står stærkt i deres forsvar, og det var svært at skabe gode chancer. Så sådan er fodbold nogle gange. Vi fik 1 point over videre. Så man selvfølgelig at komme ud her på udebanen mod Horsens og vinde 1-0. Det giver en masse energi, og det er også vigtigt i forhold til de her topdueller, som vi er i med mod dem hold, som er deroppe. Og næste er der Helsingør hjem, og så er der også en kæmpe stor kamp, og vi glæder os sindssygt meget til det. Tak.